være livredder? Fordi at jeg ikke kunne forestille mig noget bedre sommerjob at have. Jeg synes, det er dejligt at få lov til at være udenfor og være ved vandet og have noget at gøre med mennesker og hjælpe mennesker. Når det er godt vejr, der er rigtig mange ting at lave og mange mennesker, der kommer og vil snakke og man kan hjælpe og sådan noget. Ja, men det er også meget hyggeligt at sidde her med radioen. Kan du ikke fortælle mig lidt om, hvad I har med her? Af de forskellige ting. Altså, der er jo, når du har fået de her sko på, for eksempel, hvis du skulle ud og redde en. Det her, det var svømmefødder. Ja, det gør jeg. Så hopper du i dem først, inden du hopper i vandet? Ja. Herinde på havnebadene, der har vi det sådan, at vi har en livredningsstykker, som får dykkerudstyr på. Det ligger herovre. Okay. Og han laver den primære eftersøgning. Og så afhængig af, hvor mange på vagt vi er, så skal vi også eftersøge. Og det gør vi med svømmefødder og maske og snorkel. Og snorkelen der. Også snorkelen? Ja. Men kan man virkelig, det ligner jo ikke lige frem det, vi har set på Baywatch. Nej, det gør det ikke. Altså, der springer de jo bare ud i vandet. Men her, det er især i forhold til eftersøgninger. Altså, hvis der ligger nogen ved overfladen, så tager vi selvfølgelig ikke det her på. Men i forhold til en eftersøgning eller andre ting, så skal vi have det på, så vi kan se. Ja. Her, der har vi førstehjælpskufferten. Skal vi lige åbne og kigge? Skide godt. Og der har vi diverse førstehjælpsudstyr. Ja. Is og øjenskyllemiddel og forskellige forbindinger og plaster og renseservietter og noget xylokain, der kan bedøve, hvis man får brandmandssår og sådan nogle ting. Er der mange, der gør det? Får man det herinde i havnebadet? Det er lidt forskelligt. Herinde, der kommer det meget an på, hvordan vind- og vandforholdene er, om der kommer brandmand herinde. Okay. Ja. Så det kan der faktisk godt komme? Ja, det kan der godt. Det er jo... Så har vi vores hjertestarter. Nå, så har vi den der også, ja. Hjertestarter. Hvis der er nogen, der har fået et hjertestop. Er der mange, der gør det, når de sådan ligesom går fra kulde til varme? Er det det, man tænker? Nej, det er mere det, at hjertet simpelthen går i stå i forhold til f.eks. en drukning. At så stopper vejrtrækningen, og så får man et hjertestop. Knap så meget i forhold til kulde og varme. Okay. Har du selv prøvet at få kunstig åndedræt? Nej, aldrig. Nej. Okay. Det kan godt være, når man trænede, at man... Nej, der er en mekanisme i os, som gør, at det sådan set ikke er muligt at blæse luft ind i en person, der i forvejen trækker vejret. Okay. Vi har fået at vide, at man godt kan, hvis personen ligesom trækker vejret samtidig med, men vi har ikke efterprøvet. Nej. Og det her, det er vores iltkuffert. Og der har vi ilt. Ja. Ilt her, og et mundtug, hvis der er nogen, der har opkast eller andet. Og så også noget forskellige masker og sådan noget. Er du ikke nervøs hver gang, du tager på arbejde for, at der lige pludselig skulle ske et eller andet? Og du ikke var parat nok? Nej, fordi vi er jo uddannet rigtig godt, og de ting, vi er uddannet i, der ved vi, hvad vi har med at gøre og hvad vi skal lave. Så det er jeg ikke så nervøs for. Nej.